I formiddags, ikke? Det kommer en masse ting, ligesom at man skal vælge nu med skole, og det kommer noget som kærester og uddannelse og alt den slags, ikke? Det ved vi jo. Men jeg er sikker på, at du klarer dig, for du har jo arvet din mors stædighed og du har også arvet hendes lyse sind og hendes gode humør, og vi er jo stolte af dig. Du har aldrig surmul heller ikke, fordi nu har du skulle dele værelse med din lillebror Norge også. Og det har du altid, der har du taget med godt humør det hele. Det er jeg i hvert fald meget glad for, at du har fundet dig i de ting. Og så har du da også klaret dig godt nu. Du har det jo fint sammen med dine venner i skolen og klarer dig godt. Du er stadigvæk glad for din ballet. Det er jo også dejligt, at du har holdt ved. At du har noget, du interesserer dig for. Du har altid været lidt mere nøjsom end din bror, om ikke andet, så er du også ved at være teenage-pige, ikke? Så du er jo glad for tøj og den slags, ikke? Og det er klart, der er din mor fint, at I kan tage ud og shoppe og købe tøj sammen, ikke også? Det behøver far ikke at tage med. Du er jo meget bevidst om, hvad tøj du vil have på, om ikke andet. Også lidt kredsen i dag, ikke? Sådan er det at blive teenager. Men du er også ved det er jo også helt normalt, ikke? Du er ved at blive en selvstændig ung dame. Og du er en god storesøster, ja, og lille søster. Jeg vil håbe, at I fortsætter med at have det så godt sammen, som I har haft det indtil nu, ikke? Med et godt sammenhold. Søskende imellem. Og kære Karen, jeg og din mor, vi håber alt godt for dig i fremtiden. Lad os udbringe et trefoldigt hurra. Og jeg kan længe leve. Hurra! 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 Og så er det lange. Skål. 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 Det er sådan en stor røg. Are you recording? Vi har aldrig set noget. Altså, nok den bemærkning fra storebroren, den var ikke. Jeg skal have ud, kære. Jeg skal nok sørge for at holde det tøj. Hvor godt har du et oplevet, men han skal bare tjene penge til Jens jo. Og Jens han betaler 50 kroner. Ej, hvad fanden? Det var op Jens' beredskab. Og betaler 50 kroner. Nu skal han opføre sig ordentligt. Nej, skal han ikke over og gå busseræt i dag? Jens, der kommer en bus hjem på står. Det skal han ikke. What? Lille søster.